Da jeg fik den her fantastiske opgave, at jeg skulle få lov til at forestille mig, at jeg udvalgte et billede fra museet, som jeg kunne få med hjem, så gik jeg i tænkeboks. Jeg blev nødt til at forestille mig, hvilke malerier jeg ville savne, hvis det ikke var i samlingen. Og grunden til, at jeg valgte ham, det er fordi, at jeg kom til at tænke på, at da jeg første gang kom ind på museet for nogle år tilbage, så gik jeg rundt og kiggede på malerierne, og det var ligesom om, at han bød mig velkommen. Man kan næsten ikke tage sig selv helt alvorligt, når man kigger på ham, og det er enormt dejligt. Man kan gå et skridt tilbage og så bare grine af sig selv og grine af hinanden, og så er man ligesom lettet. Så er livet ikke lige så svært at håndtere ind imellem. Altså, det er bare en tanke. Derudover så som vagt på museet eller museumsvagt kan jeg altid se, at det er et maleri, der henvender sig til alle gæsterne. Og hvis der er et barn, som der keder sig lidt herinde, så skynder jeg mig at tage vedkommende hen til Sindre. Og det har altid virket. For der er et eller andet filosofisk ved Sindre, som der appellerer både til børn og voksne. Han springer næsten ud af maleriet, og det er så lille bitte. Og alligevel springer han ud af maleriet ud til os. Og det har han altså gjort til mig, lige ind i mit hjerte. Tror jeg.